Vi siger mange tak til Josefine. Det så i lang tid vældig godt ud, men så kom der lige lidt til sidst. Det bliver altså 8 fejl i anden fase i tiden 44,47. Så er der lidt startsignal til Cecilie Bilsø Naldor. Ryttergården til Lyngby. Nummer 3, Victoria Kran skal holde sig klar. Og nummer 4 er Vinge Pedersen. Hvor hen skal vi gå en bid? Jeg får det på banen. Så kommer jeg bare derinde. Hej. Hej. Jeg vil meget gerne. Ja, men jeg synes, jeg bliver gas. Hvis der ikke nogen andre, der er på gas, kender har fedt med at Har du lige en 50 år? Ja. Har du ikke? Vi tror, det ikke har Jamen, jeg kan også gå op og hente den 1000 kroner, vi har vundet. Så. Ved du hvad? Jeg tror, det ikke godt med. Det er dumt. Blev du godt bedst på toppen? Ja.